hvorfor er det, vi insisterer på, at jeg har tingene med? Vi kan jo bare sende de her kasser hjem til dem inden. Det giver ingen mening. Nå, herinde bor der 2 mennesker, for hvem man kan sige noget ret unikt, nemlig at de har vundet et hus. Det er så ikke det her hus, men de var nybyggerne for nogle år siden i Randers, hvor jeg lærte dem at kende. Og jeg snakkede med dem om, hvad de godt kunne tænke sig. Og de kunne rigtig godt tænke sig 2 ting. Det ene er at få lidt ambience ude i haven, hvor der ikke rigtig er noget stemning lige nu. Det kan vi hjælpe med noget lys. Og noget andet, en lille opgradering på sikkerhed. Især fordi Ida ikke så godt kan lide at være alene hjemme, så det tænker jeg, vi kan hjælpe hende med. Jeg har lommerne fulde af Hue. Kom med indenfor. Hej! Hej Emil. Ja. Tak. Til dig. Tak. Ven. Nej, tak for sidst. Jeg selv, tak. Hej. Skal vi lige gå ind og pakke det hele ud? Lad os gøre det. Hvad er det, I godt kunne tænke jer, der sådan sker, bare lige for alles skyld? Altså, vi vil gerne have noget stemning i haven, først og fremmest. Ja. Sige noget æstetik. Ja. Men så en sidedel af det er også hele sådan, sikkerhedsaspektet. Ja. Det vi kan gøre jo, det hele taler jo sammen, både med inden for Hue og uden for Hue og alting. Så jeg tænker, at vi installerer alle de her udendørs ting, men så installerer vi også 2 motion sensors, altså bevægelsessensorer. Men det man kan gøre med Hue, det er, at man kan simpelthen lave et delay på, hvornår noget tænder. Så lad os sige, at nogen går forbi, så 10 sekunder senere, så tænder lyset op i soveværelset. Som om vi har tændt den indenfor. Yes, som om vi har hørt en anden grund til. Og bare det i sig selv er jo enormt præventivt. Det er virkelig smart. Og det allervigtigste er, at det er mega nemt. Altså der er ikke nogen af os, der kan finde ud af noget. Alle 3 inklusiv. Men jeg tror, det tager... Det kan vi klare. Jeg tror, det tager... Så der skal ikke elektriker til noget? Ingen elektriker. Der skal bare være et godkendt udendørsstik. Bup, sætter vi transformatoren i, gemmer den lidt ned i bed, og så forlænger vi bare. Og jeg har selvfølgelig taget 100% København indendørs tøj, både med og på, så jeg håber, har du nogle gummistøvler, eller jeg kan låne, eller en Ja, i størrelse 41. Det bliver stramt, men jeg har jo faktisk overraskende små hænder og fødder i forhold til resten af min krop. Så kan I tænke lidt over Som det. man siger. Jeg tror, det tager med alt det her 25 minutter. 20. 25 minutter. 20. Altså for vi har pakket alt ud, ligger klar. Ja. Vi er gummistøvler, eller hvad det er. Vi er udstyr. Spots og de der pedestaler og det hele. Ærligt, jeg tror godt, vi gør. Ja, det er ærligt, jeg tror godt, vi gør på 20 minutter. Vi siger 20 minutter, når vi står klar. Okay, challenge accepted. Let's go. Gummistøvler på. Kasser med. Gummistøvler. Ja. Og, okay, det var alt det tunge, jeg tror, det lige irriterende. Ja, træsko er fint. Ja. Men er I klar? Yes. Kom. Kom. Os. Er det nu? 20 minutter. Okay, det er i orden. 20 minutter. Og så skal vi prøve at installere alt det her. Ja. 3, Okay. 2, 1. Yes. Yes. Kør. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvad Ja, var op med det? den her. Vi skal dreje dem her af. Måske. Jeg tror bare... Jeg har Se nu der. Yes. Så hvis du holder den der, og du giver os en pære, Okay, fedt. sætter den her i her. Det er den her kobberting. Okay. Er du klar? Ja. Okay. Og det virker. Okay, så vi lige skrue Ja, fast. det stimulerer rimelig meget, det der glødepære. Videre. Mener du alligevel? Kan du gå ind og tænde den her inde på en stikkontakt? Og der er 15 minutter tilbage. Havde du skruerne? Jeg har alting, yes. Lad os sige, at vi vil starte den her for eksempel. Ikke? Mm-hmm. Det er ret nemt. Er det ikke det? Det er meget nemt faktisk. Okay, Så vi prøver at klikke det ind og se, hvordan det ser ud. lad os prøve. Så det er simpelthen bare ind i holderen der. Det er meget nemt. Fedt. Ej, okay, det ser sgu da fucking dejligt ud. Vil du prøve at sætte strømmen til? Så skal vi se, hvordan det ser ud her. Har du ledninger? Okay. Ej, hvad? Du ved, hvad du skal gøre. Yes. Du fortsætter den 5 meter hen her. Så kører mig i om i haven. Godt. Og det håber jeg, for der er kun 11 minutter tilbage. Det er lidt sådan nybyggerne om igen. Det er totalt nybyggerne. Der er 5 minutter tilbage. Det er der er lidt mere, men ikke meget. Okay, let's go. Ja. Vi har jo sådan nogle skiderækker her. Ja. Og hvad er pænt? Altså er det sådan, hvor langt inden er det? Ja. Er det måske sådan noget imellem, eller er det herude? Jeg føler det er imellem. Ja. Bare sådan en skiderække hernede i jorden. Skal vi prøve her? Altså jeg er lidt berørt over, hvor nemt det er, fordi det ligner jo noget, der har været sådan en montør ude. Men er det ikke rigtigt? Ja. Er det ikke for sindssygt? Altså det er jo bare lige. Sætter man den bare lige sådan der. Og jeg vil gerne lige have den der. Så Også fordi det virker til, at den står ret stabilt. Ej, den skal ingen steder ham her. Han skal ingen steder. Altså det er jo, altså, man ser jo ikke de her sorte ledninger, altså helt ærligt. Så vokser der lige lidt træer ud over, ikke? Hvis jeg stiller mig her ind,
så skal du lige række mig den. Så hiver jeg. Føler jeg. Det her, det må jeg bare sige, det er sgu da for fucking nemt. Jeg skruer lige den her i. Done. Er du done? Done. Skal vi lige over se det? Altså, det er jo sindssygt diskret. Jeg elsker, at man ikke kan se det. Bare jeg står her, så er det fuldstændig skjult. Ja. Og i aften kommer hele det her busk-show-ting til at bare stå og lyse op, ikke? Helt sikkert. Ej, det glæder Mega mig så elegant. meget Og til kan at man se. skifte farver og sådan? Og... Alt. Okay. Sige farve og alting. Og man Det siger, synes jeg de er her... fedt. Det ved jeg ikke, hvad der er i det, men jeg synes... Altså, jeg tænker også noget Halloween og sådan noget, så kan man Nå, godt ja, lige... godt. Ja. Klart. Hvad synes med du? jer? Hvad synes du? Har du set Det så jeg slet ikke. Fedt. Ser det ikke meget nuttet ud? Det ser virkelig Det godt er ud. meget faktisk. diskret sådan inde i bedet. Og jeg tror, om aftenen kommer det til at se mega fedt ud. De kan også farve og alting. Nej. Vi har altså 6,5 minutter tilbage til at lægge Okay. hele haven. Og vi skal lige den her på plads. Yes. Så vi bliver enige om, hvad den skal være Hvad kan henne. jeg gøre? Okay, den her er altså sådan en, der skyder op på væggen her. Ja. Espalieret hedder det. Er det espalier? Lad os kalde det Ja. espalier. Så man kan se, måske plante nogle blomster eller andet, så vil det så rigtig sådan Ja, det nuttet ud, bliver når man- mega godt. Når man går ind ad gangen, så vil det, Ja. sådan, så vil det være sådan lidt vy. Men ligesom far. Men lige nu er det så lidt efterårsrøvsygt, ikke? Så det er rigtig fint det her. Når jeg kommer Det herfra, er meget god så mening. kommer det til at rigtig, rigtig fint ud. Ja. Okay, er I klar? Vi skal lave spyd nu. De her med. Ja, altså, jeg er ikke sådan, altså, lad mig sige det sådan, der er et par minutter til, der er gået 20 minutter. Så jeg tror simpelthen ikke, at vi når det. Men vi går efter 25. Yes. Så vi lader os placere spydene først. Du holder dem her, så vil jeg vil måske sætte det næsten helt herind, så det er bare sådan skød Okay. op på. Jeg tror også, det vil give sådan en fed effekt Ja, jeg tror, under altså, de der man blade vil der. bare gøre sådan en lille skrå her. Altså, men jeg tror, man vil gøre sådan der. Sådan der, ja. Så gør man det til den ene. Okay, det er super nemt jo. Det her, det Prøv, tryk for sanden. Sådan, helt ned med den. Sådan der, ja. Måske bare lidt sådan her, eller måske bare nærmest lige op. Så vil ramme stammen der, det vil være meget pænt, tror fedt, ikke? Sådan her. Vi gør sådan her. Lad os få kørt ledningen herover Ja. og sætte den herind. Skyde op på det her træ hernede fra, helt God idé. diskret, så man ikke ser noget. Ja. Okay, så ligesom forestiller sig, at vi vil gerne gøre det så diskret som muligt. Her ikke? I aften kommer det her til at ligne 10 millioner. I dag vinder vi ikke noget hus. Nej. Fordi vi er ikke bare gået over 20 minutter, vi er 37 minutter i det hele. Okay. Hvilket jeg Wow. synes er en... Altså, hvor vi har sat... Hvor mange? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Vi har brugt 11, 12, boremaskinen. 13. Vi har sat 14 ting op. Vi har boremaskine. Men var det ikke nemt? Det var virkelig nemt. Overraskende nemt, vil jeg sige. Selv for, kan man sige, sådan 10 tommelfingertyper som os, ikke? Ja. Og så vi har fået det hele sat op på appen, og så Ja. kan vi også begynde at sætte op, sådan, hvordan det skal tænde og slukke, og hvordan og hvorledes. Ja. Ikke? Og farver og blinker. Helt lortet. Helt lortet. Men det bliver at spise, gør du ikke det? Jeg bliver spiser, fordi du er fucking god til at lave mad. Ikke? Og vi har Det også siger noget du. vin, ikke? Har vi ikke det? Noget sake? noget sake. Noget sake! Og umesure. Ja, og jeg må Jeg ved, drikke hvad du igen nu, efter det der frygtelige periode. Det må du.